det meget vigtigt. Er det meget vigtigt at med på videoen? Ja, kom så. Den kan så ikke fokusere her. Allerede sne på. Jo. Spæt. Er det sådan her kan af følsom? Vil du ikke spuderet? Nej. Er det ikke flot? Jamen, vi kan heller ikke stå her og bruge 3 timer på at lave den her væk. Hvorfor har du brugt 3 timer på det? Fordi vi synes, at det var lang tid nu. Det ved jeg ikke. Prøv at kravle ind. Uden at ødelægge noget. Uden at ødelægge noget. Og så gør jeg det skal. Ja, tag lige lommelygten med. Tag lommelygten med den. Ja, Rasmus. Hvad skal jeg gå derind? Er det godt? Hvad siger du? Er det godt? Er det godt? Ja? Er det godt? Det lyser mere rundt. Okay. Ja. Sig. Okay, jeg slukker lige.